Der, mand. Venter du? Hvad laver du? For det. Prøv at være sejere end mig. Nej! Du, Sådan nu laver lærer du, mand. Jeg er meget sejere end dig, altså. Så luk dog. Luk, mand. Lille kælling, mand. Yes, så fik jeg min sejhed i fred, mand. Totalt sådan. For det lært, at han ikke skal skubbe mig. Han ikke kan skyde så langt. Ja, mand. Hader ham. Så nice at slippe fra ham, mand. Jeg er vildt glad for, at jeg slipper for ham. Han altså sparker alt muligt. Hader ham. Nej! Kom her! Jeg vil ikke lige det. Du er bare musik. Du er også den letteste i verden, mand. Jeg kan tæve. Du skal fandme ikke grine af mig. Jeg skal bare dø, mand. Jeg er mest ikke helt i, det kan du være glad for. Nej. Haha. Er du bange, eller hvad? Din lille lort. Hvordan kan du Nej. Den der ligger vi lige væk, ikke? Nej. Det er Toms karamel. Stop nu. Hvorfor skal du lige gøre det? Hvem har været mig på hospitalet, siden du kan alt det ud, når du har prøvet at brække ryggen? Nogle gange har man nogle hemmelige tricks i venstre lomme. Men er du ikke venstrehåndet? Jeg er faktisk højrehåndet. Kan du sige stille? Det var godt.